I denne lille præsentation vil jeg demonstrere, hvordan man kan oprette et testmiljø ved hjælp af at lave en ny web-application, og derfor ikke berøre produktionsmiljøet. Det vil naturligvis stadigvæk være en del af produktionsmiljøet, men være separeret ude i sin egen web-application og sin egen site collection. Først vil jeg gerne oprette min web application, og det gør jeg ved at gå ind under Manage Web Applications. Derefter så vil jeg gå ind og klikke New. Herinde vælger jeg Classic Mode Authentication. Jeg går ned og døber den et navn for selve sitet, og i mit tilfælde ønsker jeg at lave det ved hjælp af portnummer, så derfor døber jeg den Test SharePoint og giver den portnummer 8080. For god ordens skyld giver jeg det også lige heroppe i navnet. Derefter scroller jeg ned, konstaterer at Authentication Provideren står til LTLM. I det her tilfælde betyder det ikke så meget, da det bare blot er et test. Vi har adressen på selve testsitet her. Længere hernede under ser vi, at Application Pool Name står til SharePoint 8080. Men da jeg gerne lige vil indikere, at det er til testformål, skriver jeg SharePoint test og lad den blive ved med at stå til 8080 portnavnet. Længere hernede, der kan jeg sætte den her Manage Account, og der bruger jeg en konto, der er oprettet til formålet, der hedder SP SRV ACC. Database-serveren er givet for mig, så jeg skal bare indtaste navnet, og min navnekonvention hedder, at jeg først angiver øverst, hvad den skal bruges til, altså VSS Content underscore SharePoint test. Det hedder selve sitet. Det betyder måske ikke så meget, men jeg plejer lige at skrive 8080 til portnummer bagefter, så ved jeg i hvert fald, hvis jeg på et eller andet tidspunkt skulle have slettet noget, eller der var nogen, der måske går ind og aflæser det, at de kan se, at det står til det her portnummer. Længere nede lader jeg de her Service Application Connections stå, så ligner den mit produktionsmiljø mest muligt. Og når den er oprettet herinde, så vil det sidste jeg skal gøre være at oprette en site collection.